Vi laver 10 pranks, som du kan lave på dine venner. Dagens subscriber er i dag Karoline. Tusind tak, fordi du trykkede subscribe. Og så skal det siges, at jeg prøver virkelig at ramme 7500 subscriber inden året slut. Kan du hjælpe mig at gå ned og trykke subscribe i dag? Og lad os komme ind i video. Første trap. Vi har en spike trap. Spike trap? Okay, det bliver spændende. Jeg ved ikke lige, skal vi prøve at sætte den her over? Vi kan gå herover til søen her, så vi laver en spike trap lige der. Okay, det gør vi. Jeg placerer den lige her. Okay? Ja. Skal jeg prøve at træde ind i den? Eller vil du? Helle for spike trap. Okay. Den er lige her. Jeg lister. Ja. Øj! Vent, gik jeg forbi den? Men kan du ikke blive sat? Øj! What? Sker der? Hvad sker der? Du er helt begyndt bare at snurre rundt. Ej, forfærdeligt. Kan jeg? Ej, what? Ej, what, den skader. Okay. Ja. Nej. Ej, hvor er den OP? What? Ej, det er mega cool. Vent, tror du? Ej, jeg dør. Jeg dør næsten. Jeg tror, du smadrer den sådan. Sådan. Det var sådan en måde, vi får den fjernet på. Ja. Jeg skal lige have nogle buffer. Sådan der. Haps. God idé. Jamen, okay. Hvad har vi i den næste? Vi har en TNT-trap. Nej. Okay. Den får du lov til at sætte. Ja, okay. Så spike-trappen, det var jo, når man løb hen over den blok. Så kom der spike-trap. Med TNT kunne det så tænkes, at hvis man løber hen over den, så siger det boom. Det tænker jeg. Vi sætter den siden forret. Okay. Jeg kaster en bøf hen på den blok. Prøv du lige at løbe hen over den. Okay. Du kan gerne have bøffen, ikke? Jo. Det vil jeg gerne. Der sker der ikke så meget. Der sker jeg ingenting. Nej. Oh my god. Hvad? Det der er bare... Oj! Jeg overlevede med 1 HP. What? Jeg var lige sådan, jeg tror ikke, den virker. Skal vi lige prøve at smadre den? Virker i hvert fald. Hold da op. Ej, så er der grisen. Den står bare rigtig godt. Ja, what? Ja. Og du blev bare sprunget i luften. Ja, hvad skete der for, at jeg overlevede? Ja, hvad skete der lige for, at jeg overlevede? Jeg ved det ikke. Altså. Vi stod oven i hinanden. Altså, hvordan er det muligt? Du er... Mig. Det må være det. What? Jeg har også fået helt blod på hånden og sådan, det gjorde. Ja, det kan man godt se. Det ser ikke helt godt ud i hvert fald. Okay. Hvad er der i den her? Hvad er der i den her? Jumpscare chest. Nå. Et jumpscare. Tror du overhovedet, den er noget værd? Det er sikkert bare sådan ingenting. Altså, lad os prøve at se. Der er en kiste. Ja. Okay, den er ikke... What? Nej, den er låst. Jeg tror, når den kommer op. Øj, den larmer. Helt vildt. Okay. Den er ikke helt god, den der. At alle kisterne her, 10 kister, det var rent jumpscare-kister. Og man så bare åbner, så... Den havde været ond. Det havde været sjovt, det var sjovt. Det havde det faktisk. Ja, lad os se, vi har en her, og der står... Skytrap. Okay. Ja. Hvad er det for noget? Jamen, tror du så, der kommer en sky eller et eller andet, der laver lyn måske eller sådan noget? Det kunne være sindssygt. Får bare sådan lyn i hovedet. Hvor vil du sætte den i det her hjørne her? Ja. Sådan der. Prøv at gå ind på den samtidig. Okay, er du klar? Er du klar? Ja, vi hopper op på den. 3, 2, 1. Op! Øj! Venter du ikke med? Nej. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Bestem, prøv at kigge op. Kan du se mig? Nej! Nej, du er løbet. Griber du mig? Ja, prøv at se det her. Der er vand lige herovre, kan du se det? Ja. Der er vand. Okay. Kan du hoppe ned i det? Okay, jeg prøver. Sådan. Oppe! Ja, det er godt. Ej, hvor vildt. Hold da. Den kommer bare helt vildt højt op.
at tænke på, hvis du er ude at løbe en tur, og du lige pludselig bliver TP'et op i luften, så tror jeg, du er bare udover, fordi... Ja, yeah, fordi du løber jo. Ja. Wow. Ej, forfærdeligt. Den er ond. Den er rigtig ond. Den er rimelig vild, den er. Den dør man bare på. Ja. Hvad vil det sige? Det var 1, 2, 3, 4... Er det ikke så nummer 5, vi er nået til nu? Jo, det er det. Jeg prøver at kigge den. Hvad er det der? Grise og nogle får og en bear trap. Okay. Bear trap. Nå, men det er jo nok sådan en, der kan fange noget, tror du ikke? Jo. Det må være derfor, der også er får og grise spawn æg. Hvis jeg tager de her dyr her, tager du så den her bear trap der? Jo, det kan jeg godt. Hvor skal vi placere den hen? Jeg skal prøve herom. Jeg har en god idé. Okay. Jeg placerer et får. Kan vi fange fåret? Okay, jeg sætter den der. Kan vi så skubbe den over? Jeg pikke! Tror du, den dør med det samme, den træder på den? Det er jo ikke meningen, at den skal dø. Det er vel meningen, at de bare skal blive fanget. Jamen, den ser rimelig farlig ud. Den var lige ved at gå ind i sin egen død der. Nej. Okay, jeg har et får mere. Okay. Buff. Den du fangede den. What? Kan vi slå den? Ej, hvor nemt. Nemt. Okay, og hvad så? Kan vi åbne den? Det ved jeg ikke. Nej. Det tror jeg ikke. Hvad hvis vi spawner et nyt dyr om den? Kan det så gå væk? Det tror jeg. Ja, det kan det godt. Okay. Ej, hvor ærgerligt. Men den er mega cool. Ja, det kunne være lidt sjovt, hvis man kunne hen og sådan åbne den igen. Ja. Jeg ved ikke, om... Nej. Smadrer blokken, så... Puff. Ja, så forsvinder den bare. Ja. Okay, så bearshop, det var rimelig vildt. Kan videre, om jeg kunne fange sådan en indermand eller sådan noget i den? Og det havde været rimelig OP. Måske alle mulige mobs. Så lavede vi sådan en mobfarm med det. Ej, det ved jeg ikke. Hvor er det? Åh, en wither. Eller ender dragon. Ender dragon. okay. Det ville også lige være vildt, hvis man kunne. Det ville ikke være vildt, hvis at, wither, man kunne fange en wither i sådan en. Det havde ikke været vildt. Okay, det var den her, vi har været. Så nummer 6, der har vi... Jeg ved godt, hvad det er. Kan du regne det ud? Lava, cobweb, jeg er lidt usikker. Hvad er det? Hvad er det her? Okay, vi skal... Vi gør det lige her om bagved. Fordi det er quicksand prank. Okay. Ja. Sådan der. Okay. Så. Det passer ikke så godt ind i omgivelsen, det her. Men forestil dig, at det her, det er ude i en ørken. Det er ikke grøn over det hele. Det er sand over det hele. Ja. Så vi skal faktisk lige... Skal vi en tand længere ned? Ja. Sådan der. Okay. Ja. Vi kan noget lava her. Ja. Og så skal vi have nogle cobwebs. Okay. Ja. Og vi skal faktisk lige have sådan her. Så placerer vi sand ovenpå. Og så falder det ned. Agtigt der. Men man skal jo putte nogle flere på. Men så kan man sådan lukke på, og så rører man igennem. Så det der sker der... Men... Ja. Jeg kan ikke komme ud! Hvad er det for noget? Smadrer der fri? Nej, det når vi ikke. Det når vi overhovedet ikke. Ej. Jeg brænder. Ej. Det gør jeg ikke. Jeg overlever. Nej. Jeg brænder. Au. Jakob! Ej. Okay, den er ond. Den er rigtig ond, hvis man kan lave den på sine venner. Langt og pinefuldt død. Ja. Og så mister man alle sine ting. Det bliver bare brændt. Eller, nej, det gør det ikke engang, tror jeg. Den er ond. Den er rigtig ond. Så den er jo lidt sjov, for du kan også lave den med gravel. Altså, Ja. Sådan der. Og man kan jo bare lave sådan flere lag. Ja. Ja, bare lige sådan en opdateret-agtig. Ja, men den synker jo sådan rimelig hurtigt. Ja. Men man kan godt sådan fornemme det, hvad der man sådan kan lave. Det havde været cool. På siden af, kan man sådan der. Nå. Men i starten, der ligner det jo lidt alt andet gravel. Så man skal være hurtig til at få ens venner over, så lige slå dem i eller et eller andet. Ja, efter 5 sekunder, så... Så er de allerede helt nede i bunden. Ej, det er lidt ærgerligt. Cobwebben der. Og så puff, så spinder de bare. Ja, det fjerner ikke engang lavaen. Og det er meget godt. Ja, det er det faktisk. Nå, lad os se. Så er vi nået til...
Kig hvad der er. Prøv at kigge, hvad der er den. En maze trap. En maze trap. Hvad er det for noget? Ja, yeah, maze, det er sådan en labyrint eller et eller andet. Ja, det er rigtigt. Kan du prøve at give den et skud? Okay, hvor skal vi gøre det henne? Jeg tror, den må fylde en del, sådan en labyrint her. Ja, så lige løb lidt over til kanten her, over til forret her. Det der forret? Og ja, lige her, der er det godt. Okay. Så hvis jeg placerer den lige der. Hvem tager chancen at gå ind i den? Okay, det er rigtigt, det er rigtigt. Okay, eller jeg stiller mig på den. Var det den der? Jeg tror, vi skal smadre den. Er det det, vi skal? Sådan var det i hvert fald med den SNT. Nej, hvad er det for noget? Hvad var det? Jeg kan ikke huske, hvor jeg satte den inden. Ej, hvor er det dårligt. Lad os lige sætte det til dag. Hvad? Jeg tror lige, vi snyer lidt her. Kan vi lige mase? Vent, hvor finder vi den henne? Sådan der, jeg har den til os her. Jeg har den her. Okay. Så hvis vi lige prøver at sætte den her. Så prøver vi at gå ind i den. Eller hvad? Hvad er det for noget? Jamen er lige her. Hvorfor? Men lige. Okay, vi prøver lige. Jeg har den. Okay, jeg prøver lige at gå i kreativ. Måske kan det eller andet. Lad os prøve det. Sætter den her. Ah, okay. Den virker ikke. Hvad er det for noget? Jeg på stenen lag. Nå ja, lad os prøve det. Nej. Hvad? Det giver ingen mening. Prøv du at træde på den. Ej, hvad er det for noget? Det er mega dårlig trap. Ja, så den kan vi ikke anbefale. Nej, det kan vi ikke. Hvor er det sørgeligt. Så virker den bare overhovedet ikke. Men vi kan jo prøve at vise, fordi vi tester inden recording, hvordan den så ud. Og det er jo lige om. Det kan vi godt. Lad os prøve lige at gå over til den. Lige hurtigt løber herom, fordi vi testede lige lidt. Og I kan se her, det må være den her med gangene, ikke? Ja, jo, det er det. Og den opdaterer en hele tiden, hvor man står, så du løber... Ja, du løber hele tiden rundt i ring her. Nu er den jo totalt smadret, fordi der er alle mulige steder, men hver gang du når til ende af et sted, så opdaterer den, så du bliver ved med at gå i ring hele tiden. Ej. Så det er jo forfærdeligt. Nej, hvor er det vildt. Du slipper aldrig ud. Nej, jeg kan simpelthen ikke komme ud. Nej. Vi kan løbe rundt i en ring for evigt. Åh. Nej. Ej, jeg sidder fast i din blok. Wow, hvor blev jeg? Okay. Og så kommer vi fri. Men prøv lige at se, hvor meget den smadrede os. Den har formet sådan hele landskabet med gangen her. Ja. Men det er indsat den, og den havde ellers været sjov nok. Ja, den er ret god, hvis den altså bare lige virker, ikke? Ja, det er jo det. Sådan der. Kan du komme med op her? Ja, jeg skal lige lave noget parkour. Sådan. Man kan helt svimmel alle de døre, der bare åbnet og lukket sig. Ja, det gør man virkelig. Ja. Hvad er den næste? Ja, okay. Det her, okay, den er lidt eller noget, vi har prøvet. Ja. Har du... Ja, du har det. Skal vi lave det med gravel så? Fordi at vi har jo lige her, så lige op ad noget sten, kan vi jo lave den. Sådan der. Det der er meget smart med den, det er jo at... Vi kan lige... Vi hugger lige det her. Ja. Hugger det her. Det tager lidt tid. Det tager lidt lang tid. Hvad er det for noget? Sådan der. Jeg tror det her, det er nok. Nå, okay. Jeg skal bare have nok til en dør. Fordi så kan man jo... Man har jo som regel en pressure plate foran en dør, når du går ind, ikke? Ja, det er rigtigt. Og så hvis jeg placerer TNT, så gravel, så pressure plate. Og pressure plate. Så når man går ind... Åh nej. Gravel ned i der. Den sprang lige præcis ikke vores kister. Ej, hvor er det vildt. Ja, det var lidt heldigt. men den er rimelig ond. Den er jo mega smart, fordi pressure plates tænker man normalt, nej, det duer ikke. Men lige i det her tilfælde med en dør, altså, så er det jo god mening, fordi man gerne kunne komme lidt ind. Præcis. Ja. Så det er jo lige, ved du,
Ja, jeg følger lige op med noget sand her. Upski. Måske jeg brugte jord. Ja. Lige meget. Ja. Okay. Lad os se her. Den næste. Okay, den er vi faktisk lige nødt til at... jeg tager lige... Ja. Det der er fedt ved den her... Og hvor skal vi lave den henne? Hvor skal vi lave den henne? Jamen, vi skal lidt sådan en indgang. Ja. Det er ikke, hvad hvis vi gør sådan her, eller et eller andet. Det kan vi godt sige. Så hvis man gør sådan her... Ja. Så kan man have... Tripwire her, og når man træder på den, så aktiverer den. Ja, den så det vi kan... Det vi kan gøre, det er, at vi... Sådan... Sådan der. Og så lige sætter tripwire her. Så kan vi lige overfylde det. Bare lige for... Det vi kan. Kæmpe eksplosion. Og så fester jeg, så kan du bare gå igennem. Ej, jeg skal bare ned i din mine. Halløj. Hvad var dog det for noget? Men det dræbte dig ikke helt. Ej, perfekt. Så har du været succesfuld. Ja, lige min tur jo. Altså, det var ikke lige så vildt som den der TNT-trap, vi havde tidligere, fordi den døde med det samme. Ja, det var lidt ærgerligt, at den her ikke er lige så vild. Men så kan man selvfølgelig fyre endnu mere TNT. Ja, man kan have masser TNT. Okay, lad os se her. Så har vi den anden sidste. Ui. Vi er nået til den sidste. Det her, det er min yndlings. Det er min yndlings. Prøv at tage den. Det forstår jeg godt. Decoy chest trap. Ja. Okay. Hvor skal vi sætte den henne? Sådan her over på det åbne her. Den er mega god. Den er mega god. Det bliver godt det her. Så hvis jeg sætter den her. Oj. Pas på. kan du komme med? Så er der et hus her. Er du klar? Er du klar til at gå ind? Ja, sådan her. Så går vi bare ind. Og så bliver lukket efter os. Og væggen. Nej. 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 Den er ond. Den er virkelig ond. Og jeg tror faktisk, kan man gå ind igen? Det tror jeg. Ja. Nej, vi er trapped, og vi kan ikke komme ud. Ej. Om der er ingen måder, man kan slippe ud. Selvfølgelig kan nogen mine derude, tror jeg. Måske, hvis man er hurtig. Men det var vi ikke. Nej, det er man ikke. Så skal man have hakke med. Men jeg synes bare, det er mest fedt, det der med væggene sådan kommer tættere og tættere på. Er den virkelig sjov? Ja, det ser virkelig godt ud. Det er favoritten, er det ikke det? Jeg vil sige favoritten. Men skal vi ikke sige, at seerne, de kan gå ned under videoerne, og så kan de skrive deres favorit med den, som de synes var fedest? Ja, det synes jeg. Det kunne være mega cool. Det kunne være rigtig sjovt at se, hvad I synes. Men ellers, så tænker jeg ikke, der var mere for den her video, vel? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Så ved du, husk at hoppe ind og se hinandens videoer, og så må I ellers bare have det rigtig dejligt, indtil I kan ses i næste afsnit. Ha' det godt, folks. Hej.